det er også fuldstændig ligegyldigt. Øj, hvad så? Er det dig, der spørger? Okay. Sådan der. Tak. Okay. Oh. Hele vejen. Sidst jeg var åbnet. Hvad the hell? Hvorfor gør jeg det her? Hvorfor gør jeg det her? Så det her er tilsyneladende et gyserspil. Jeg er ombord på et tog. Jeg har aldrig nogensinde set en gyser, der handler om at være ombord på et tog. Men det er et eller andet med, at der er nogle anomalies ombord på det her tog. Der står godt nok på det her skilt, at der ikke er nogen anomalies lige i det her område. Og så står der også, at jeg skal gå den her vej. Det synes jeg er japansk og masse asiatisk. Der har vi så selve togvognen, og vi er i vogn nummer 7. Gå tilbage, hvis der er en anomaly. Okay, så jeg skal nå ned til den anden ende muligvis. Men hvis der er en anomaly ombord på det her tog, så skal jeg gå tilbage. Anomaly, det kan åbenbart være en hel masse forskellige ting. Det kan være hvad som helst, lige fra at mønstret her er fuldstændig anderledes, eller der måske sidder en eller anden gut her, som er lidt uhyggelig eller sådan noget. Åh, oh, okay, det var bare et lille barn. Hej, hvad så? Kigger meget på mig. Jeg kan kigge så meget på mig, lille gut. Jeg går bare videre. Jeg håber i hvert fald ikke, der var nogen anomalie der. Men en måde, hvor vi kan finde ud af, hvorvidt om det faktisk er, altså, om jeg er gået rigtigt eller ej. Hvorfor står der 7 igen? Det skulle gerne være sådan en mindre. Var der en anomalie? Hvad er det der deroppe? En taske. Har den taske hele tiden været deroppe? Hey, er det mig? Hey, det er mig! Jeg kan se mig selv i spejlet. Ja. Hey, knægt. Er der nogen anomalies? Oh my god. Hej. Hvad gør du nu? Jeg fik bare et chok. Ja, jeg luber også. Han taler japansk, hvis I var i tvivl om det. Så han er åbenbart også bevidst om, at han er fanget her ombord på toget, ligesom mig. Betyder det, at jeg også er her for at spille spillet? Hvilket spil? Ja, det er jeg sådan set. Okay, han er lidt mere excited, end jeg er for at spille det her. Jeg keder mig rigtig meget, fordi min søster, hun er ikke vågnet op endnu. Men sover hun? Hun sover meget uroligt, hvis du spørger mig. Uanset hvor længe du har ventet, så har hun ikke vågnet. Hun gider ikke åbne øjnene. Har du prøvet at ruske hende? Men nu hvor du har mig til at lege med dig, er jeg blevet glad. Okay, jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med sådan børn, der på sådan en uhyggelig tog. Fyldt med anomalies, der siger, jeg vil gerne lege. Kender jeg reglerne for spillet? Nej, det gør jeg faktisk ikke helt. Eller jo, jeg har undersøgt en lille smule. Det handler nemlig sådan om, at hvis det er... Eller som drengen her forklarer. Hvis der er nogle anomalies på toget, så skal jeg gå tilbage. Og hvis jeg skal ved afslutte spillet, så skal jeg nå helt op til vogn nummer 0. Og så trække i håndbremsen op ved konduktørens rum. Og ved toiletterne, hvor det var, vi startede, der er ikke nogen anomalies. Så der behøver jeg ikke være bange for anomalies. Så ja. Yes, der, jeg har forstået det. Vi ses ved slutningen, knægt. Hej, hej. Så jeg går ud fra, at der ikke har været nogen anomalies her. Men, oh my god, hvor ser hun creepy ud med det der smil der. Det må i sig selv da være en anomaly. Okay, vi går videre. No anomaly in this area. Okay, det er godt at vide, at vi har et safe område. Og vi... Jeg skal op til vogn nummer 0. Vi er i vogn nummer 7, og det har været 3 gange nu. Der er et eller andet, der er en lille smule off. Og jeg ved ikke, om det er mig, der ikke får lagt ordentligt mærke til det, hvad der end er off. Der er et eller andet. Der er en anomaly nogle gange, som jeg ikke får lagt mærke til, åbenbart. Åh! Oh. Okay. Okay. Du skal ikke... Jeg ligger dernede og blinker. Hvad betyder... Okay, jeg tror, jeg går tilbage. Jeg går tilbage. Vi ses. Der var en anomaly der. Den lader jeg godt mærke til. Jeg går lige tilbage. Så er det her så vogn nummer 6? Vogn nummer 6! Perfekt. Det betyder, at første anomaly er hermed opdaget den her gang. Okay. Det var faktisk en lille smule creepy, at der bare ligger en gut dernede. Og du, er du vågen, eller sover du egentlig? Han ser i hvert fald ud, som om han sover relativt meget. Så ham lader vi bare sove videre, ikke også? Og så skal vi lige have lægge mærke til, om der ligger nogen nede under, ikke også? Ligesom sidst. oh my god. Oh, mit eget spejlbillede, mand. Det er faktisk meget fedt, at jeg er mit eget spejlbillede, men jeg fik et lille chok af. Hvor er drengen? Det er da meningen, drengen skal være her. Vi går tilbage. Hvis det er 7, hvis der står 7-tal, så har jeg taget fejl. Jeg var rigtig... Okay, jeg er ret sikker på, at det er meningen, drengen skal være der. Eller også har der været en eller anden anomaly, som jeg ikke har lagt mærke til. Okay, det gælder nemlig om at lægge mærke til alle tingene, der er herunder. Der kan være alle mulige... Det kan være alle mulige forskellige ting. Men hver gang vi når... Jesus Christ.
Okay, det der, det var 100%. Der var et eller andet, der løb efter mig. Okay, det var bare en... Hun kom bare for at samle dåsen op. Men det var i hvert fald en anomaly. Den har ikke været der før. Nu skal der bare gerne stå 4-tal her. Okay, det gjorde der. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg har lyst til at gå videre. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis det er, man kommer til at gå videre, og der er en anomaly. Andet end jeg måske bare kommer ind i vogn nummer 4 igen. Det er da ikke sådan, den har set ud, den der taske deroppe, er det? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, der er noget off, og plus drengen ikke er her. Det var han i hvert fald i den allerførste vogn. Så nu går jeg tilbage. Nu skulle der meget gerne stå 3 her. Please ikke stå andet end 3. 7! Så skal jeg starte helt forfra, eller hvad? Ja, jeg skulle have lagt bedre mærke til, hvordan tingene så ud her, åbenbart. Okay, så søsteren sover her, men drengen sover her ikke, eller er her ikke længere. Han er gået ud for at lege. Okay, jeg synes ikke der er nogen anomaly. Jeg går videre. Skulle vi gerne meget gerne nå til vogn nummer 6-7, der var en anomaly, og jeg lagde ikke mærke til det. Okay, jeg er glad for, at der ikke kommer et eller andet jumpscare, når der er en anomaly, og jeg så ikke lægger mærke til det eller sådan noget. Fordi det vil da godt nok være lidt gøj sådan. Det, måske er det selve de der anomalies, der bare er. Ja, det der er uhyggeligt i det her. Søsteren ligger der og sover. Ja, eller sidder og sover. Okay, så langt så godt. Oh! Nej! No way! Er det... Det der er et par øjne, er det ikke? Oh my god! Ej, hvor creepy! Det er eddermame en anomaly, den er glad for, at jeg åbner den dør. Selvom jeg er sådan lidt nysgerrig på, hvad der sker, hvis jeg har åbnet den dør der. Nej, jeg er overhovedet slet ikke nysgerrig. Jeg smutter. Vi ses. Jeg skal videre. Jeg skal op til vogn nummer 0. Selvom jeg er 6 vogne væk fra at komme op helt op til vogn nummer 0. Eller for mig om at lægge mærke til, hvad der kan være anderledes. Lige nu synes jeg ikke rigtigt, der er noget sådan decideret anderledes. Okay, så går vi igennem. Vogn nummer 5. Please. Der var en anomaly, jeg ikke lagde mærke til. Hvor er den anomaly, jeg ikke lægger mærke til? Okay. Jeg tror faktisk ikke, der er nogen anomalies. Så lad mig komme videre. Vogn nummer 6. Ja, der var ingen anomalies. Det var godt. Okay. Nu er jeg sikker på, hvordan en vogn uden anomalies den ser ud. Jeg føler mig lidt som sådan en konduktør, der går ned igennem toget. Må jeg se en billet? Er nyrejsende? Vent. Wow. Nej, prøv nu. Okay, jeg vil ikke sige det før. Jeg var sådan lidt usikker på, om det, jeg så rigtigt. Men prøv lige at se, der er en eller anden, der følger efter mig. Jeg kan ikke nå at snå rundt for at se det. Det er kun inde i spejlbilledet. Prøv at se der. Kan I se, der er en gut mere? Det er en anomaly. 100% det er en anomaly. Jeg går tilbage, så kommer den til at stå nummer 5 der. Vogn nummer 5. Det her. Vogn nummer 5. Yes. Sådan der. Perfekt. Den her gang vil jeg se, hvad hun ville. Okay, hun samlede bare den der op. Ja. Var det bare det, du gjorde? Altså, det er en anomaly, det ved jeg. Så får vi lige lov til at komme til togvogn nummer 4. Nye rejsende. Okay. Hvorfor kan jeg ikke gå tilbage? Jeg sad og klikkede E i stedet for at klikke med musen. 100% det der var en anomaly. 100% det var en anomaly. Det var det! Og det her det er i hvert fald også en anomaly, så lad os bare gå tilbage med det samme. Hvordan kan det her ikke være en anomaly? Det... Okay, så burde der stå et total her. Yeah, jeg kommer hurtigere længere og længere frem. Det er jo super godt, det her. Jeg tror slet ikke, der har været nogen anomalies på den her. Søsteren sidder her. Hun sidder med benet og kors. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle ting, jeg altid skal lægge mærke til, men... please, ingen anomalies. Ingen anomalies. Kom så. Vogn nummer 1. Please. Ja! Jeg havde helt ret. Der var ingen anomalies der. Og det er godt. Nu er vi snart op ved vogn nummer 0. Oh, hey, buddy. Hej, hvor er det hyggeligt, du er dernede. Nye rejsende. Jeg vil ikke se din billet. Du kan bare få lov til at blive liggende dernede. Jeg går den anden vej. jeg er glad for, at der var til gengæld vejen anomaly der. Fordi det betyder, at vi kommer op til vogn nummer 0. Okay, okay. Vi skal lige gennem den her vogn nummer 0 i hvert fald. Okay, vi skal stadig holde øje med, om der er en anomaly. Okay, prøv. Det der faldt lige i øjnene for mig, der, at de der sæder der, de var tidligere ikke skrevet med rødt. Står der... Der står death. Der står død! På engelsk. Death. Oh my god. Okay, det er en anomaly. Hvilket faktisk er ret fedt, fordi det betyder, at det her må så være konduktørens rum.
Og vi kan se, hvad der sker, når tog... Okay, vi skal lige gennem det her. Eller hvad? Hvorfor er det den værd? Han sagde, at vi skulle op til vogn nummer 0. Vi når til vogn nummer 0. Ej, du skal lige hen, videre hen. Og så kommer vi til den her, som så siger, du skal lige op til konduktørens rum. Jeg ved ikke, om vi kan stole på den her lige her. Jesus Christ. Okay. Jeg kan ikke gå tilbage. Hvad er det, der siger sådan? Hvorfor siger det sådan? Attention, please. Hvad er det, jeg kunne ikke få lov til at gå tilbage. Jeg er ret sikker på, at det var normalt. Vi stoppede midlertidigt på grund af en skade. Hvem er kommet til skade? Hallo? Jeg kunne ikke få lov til at gå tilbage. Jeg prøvede at gå tilbage, for jeg er ret sikker på, at det var en anomaly. We have stopped momentarily due to an injury. Okay. Jeg kan godt høre det. Jeg går videre. Jeg går videre. Ind i lyset. Jeg går ind i lyset. Det er højt. Men så er jeg vel nået til slutningen nu, eller hvad? Men er jeg ikke nået til slutningen? Okay, det var bare drengen. Han er også klar den. Det er godt. Hvad så, boy? Mister! Det ser ud til, at du klarer den. Okay, han sagde et eller andet, jeg ikke forstod der på japansk. Også fordi der ikke er nogen undertekster bare på lige det, han sagde der. Tror du, det var konduktørens rum? Ja, det troede jeg faktisk. Du er kun halvvejs. Oh my god. Really, Marga? Really? Jeg troede, jeg var helvejs. Jeg sagde aldrig specifikt, hvilken vogn nummer 0, du skulle til. Vidste du ikke, at Shinkansen har grønne vogne? Nej, det vidste jeg ikke. Jeg har aldrig kørt på Shinkansen. Og jeg tror ikke, jeg har tænkt mig at gøre det nogensinde. Eller gøre det igen, i hvert fald. Du ved, hvor premium seats er. Forresten på den grønne vogn. Når du finder en anomaly, skal du gå fremad, i stedet for at gå tilbage. Okay, så er det helt omvendt nu. Og ja, en ting mere. Ja. Laver du 3 fejl, hvis spøgelset tager dig? Det var vitterligt det, jeg ikke ville have. Jeg vil ikke have nogen jumpscares og sådan noget. Jeg synes allerede, at den der dose af ham, der ligger under, hvor det var et jumpscare nok. Jeg har ikke lyst til at blive spist af et spøgelse. Hey, mester. Hvad vil du sige? Har du nogensinde tænkt på, hvorfor vi er her? Nej, det er ikke helt. Ej, det er også lige meget. Okay. Lad os bare klare spillet først. Det lyder som en god idé. Vi ses ved vogn 0. Vi ses forhåbentlig ved vogn 0, uden at jeg løber ind i nogle spøgelser eller noget som helst. Det kunne være. Det kunne være det fedeste, faktisk. Okay, ingen anomalies her ude ved toiletterne, men vi er nu nået til premium seats. Hvis der er en anomaly, så skal jeg fortsætte. Okay, der var en gut, der satte sig ned med det samme. Ja. Det var meget fedt at vide. Hende der, hun sidder der ved sin computer. Jeg går ud fra den allerførste vogn. Der er ingen anomalies. Yes. Om jeg vil købe noget for vognen? Ja, jeg vil naturligvis. Jeg vil gerne have. Jeg har ikke fået mad i. Ja, det er også fuldstændig gyldigt. Hvad så? Severus Snape sidder der med lysende grønne øjne. Okay, det var fedt. Han lyser stadig med de grønne øjne. Kan jeg vide, om det er ham, der er spøgelset egentlig? Okay, så er der ham manden her. Sover han, eller hvad? Så han står bare der, kigger på sin taske lidt. Kan jeg tale med ham? Kan jeg åbenbart ikke. Okay, så jeg mener ikke, der var nogen anomalies her. Hvilket betyder, at jeg så skal gå tilbage den her gang. Medmindre der var en anomaly. Jeg ved ikke, om ham med de grønne øjne var en anomaly. Vi ses. Håber jeg bare ikke, det kommer op til vogn nummer 2. Det kan ikke have været så godt, det der. Så var der en anomaly, eller hvad? Umiddelbart ved... Så ville jeg ikke kunne sige, at der var nogen anomaly her overhovedet. Altså, så jeg har lyst til... Jeg har lyst til at gå tilbage igen. Ikke gå tilbage. Please ikke blive taget af spøgelset her. Det kan være, det er fejl nummer... Det er stadig vogn nummer 7. Hvilket betyder, at jeg muligvis har taget fejl 2 gange. Jeg ved ikke, hvad det er for en anomaly. Det er, at jeg... Om det er ham med de grønne øjne, der er en anomaly. Altså, jeg vil sige, det er selvfølgelig unormalt at have grønne øjne. Nej. Jeg har lavet 3 fejl.
please sit at your reserved seats. Det har der ikke været der hele tiden. Er det dig, der spørger? Er det det her? Hej. Okay, jeg ved ikke helt, hvad der skete der. Han var meget høj, og han, jeg sad til synes, at det forkerte sted. Turn back if no anomaly. Okay. Kun hvis der ikke er nogen anomaly, skal jeg gå tilbage. Men jeg lægger jo ikke mærke til, hvis der er en anomaly. Så, okay, jeg antager, han er en anomaly. Altså, hans øjne er lyse grønne, så han er en anomaly. Ja, kom nu. Jeg skal forbi. Jeg kan lige smyge mig forbi her. Sådan, super godt. Okay, sådan der. Jamen, jeg antager, han er en anomaly, så jeg går videre. Jeg går bare videre. Vi ses. Sådan der. Så hvis det er han... Hvad i alverden er du? Ja, jeg... Er du menneske? Ja, jeg er menneske. Det håber jeg da i hvert fald. Du kan ikke snyde mig. Jeg prøver heller ikke at snyde dig, Mark. Du har et jakkesæt på. Ja. Okay, det har jeg så ikke her, men inde i spillet har jeg. Det er mærkeligt. Du opfører dig ikke som de andre. Hvem er de andre? Så meget kan jeg det sige. Jeg ved ikke, hvem de andre er. Hvor længe har du været her? Det er ingen idé. Har du mødt nogen om bord på toget? Jeg mødte en lille dreng, faktisk. Makker. Jeg ved, burde jeg fortælle ham det her? Altså, han er sådan en gammel mand, og er en lille smule hyggelig. Så det er godt. Det er godt, du har mødt en lille dreng. Ja, det er faktisk et meget mærkeligt svar. Ud fra min observation, og fra min 84 års erfaring, ser ud til de fleste mennesker her ikke faktisk er rigtige mennesker. Han har spillet det her spil i 84 år, ham her. Han er gammel mand. Han svarer, de svarer aldrig, når man taler til dem. Nej, men det gjorde jeg. Det er næsten som om... Robotterne gør det. Er de robotter? Okay, det var måske ikke lige det svar, jeg ville have givet. Jeg kender et menneske, når jeg ser et. Så min konklusion det er... Aldrig stå på mennesker i jakkesæt. Okay, tak. Fed konklusion. Nå, hvis du vil undskylde mig, jeg er træt, så... Bare lad mig sove. Ja, okay, godnat. Før jeg... Maga, bare falde i søvn. Hallo? Hvor var han sådan helt hvid i ansigtet? Altså, han ser faktisk virkelig creepy ud. Jeg bliver nødt til at ringe til nogen. Hallo? Hallo? Der er ikke nogen, der tager telefonen. Okay, fint nok. Vi går videre. Jeg skulle måske ikke være gået videre. Jeg ved det ikke. Jeg er stadig ved 7. Meningen, jeg skal gå tilbage, hvis der ikke er nogen anomaly. Jeg synes ikke endnu, jeg har lagt mærke til, at der er nogen anomalies her. Så jeg har lyst til at sige, at der ikke er nogen anomaly. Så det er det, jeg gør. Jeg går tilbage igen. Og siger, at der ikke er nogen anomaly. Medmindre ham, det er en anomaly. Mokker, fortæl mig, om du er en anomaly. Okay, det der, det er en anomaly. Prøv lige at se den der hånd. Der er en hånd, der prøver at trække ned i vinduet der. Jeg ved ikke, hvor den hånd kommer fra. Jeg skal videre. Fordi man skal videre, hvis der er en anomaly. Sådan der. Der var en anomaly. Er der en gammel mand herude? Der er ikke nogen gamle mand. Er der en telefon, jeg kan ringe i? Jeg kan ikke ringe efter nogen i telefonen. Jeg har prøvet 40 gange, og det er ikke sket noget som helst endnu. Okay, så langt så godt. Nummer 6. Ja! Ja, ingen anomaly so far, så vidt jeg kan se. Og hende der gad ikke sælge mig noget, som hun aldrig gider. Hun ignorerer mig fuldstændig. Det var også ham, den gamle mand sagde egentlig. Okay, så jeg antager, der ikke er nogen anomalies her. Og så går jeg videre. Og så skulle der meget gerne stå 5 her, når jeg åbner her. Jeg havde ret. Okay, som altid, han sætter sig ned. Kan jeg lige... ryggen? Sådan der. Tak. Okay. Åh, vælde. Sådan der skal hendes øjne ikke se ud. Dine lyser grønne, hendes de er sorte, og sådan har de aldrig nogensinde gjort. Hvilket betyder, der er en anomaly. Hvilket betyder, jeg går videre. Hvilket kan jeg stadig? 25. Det husker vi lige på. Eventuelt lige skrive noget i kommentaren, så jeg husker det.
4. Ja, så langt så godt. Hendes øjne ser helt normale ud den her gang. Hvem har ham den manden her? No way. No way. Det er en anomaly. Det er en anomaly. Så skal jeg da videre. Så skal jeg videre. Så skal jeg over videre. Så skal jeg over videre. Det virkede. Hvad? Eller hvad gjorde det? Okay. 25-24. Nej! Det virkede ikke. Hvordan kan det... Det giver da ikke nogen mening. Det er en anomaly. Så skal jeg gå videre. Turn back if there's no anomaly. Jamen altså, det er jo... Der, er jo, det, der var jo en... Okay. Ved du hvad, vi går bare... Nu går jeg herned. Den der dør hele tiden. Begynder at bevæge sig igen. Jeg går bare videre. Jeg går bare videre. Der er en gammel mand. Hvad der er? Han gider ikke tale med igen. 6. Ja, 6. Rigtigt. Blå skærm. Og med et grønt øjne. Og sat sig ned. Hvor er hende med vognen? Hvor er hende med vognen? Hende med vognen er her ikke. Jeg skal bare videre så. Så er der en anomaly. Øj, jeg speedrunner den nu. Nå, med telefonen. 23. Hvad betyder det? 5. Sådan der. Hende med vognen er. Øj, det der, det er i hvert fald også en anomaly. Vi fortsætter bare. Yes, det er jo det, vi skal. Hvorfor er der tog nede i bunden? Er det bare kondens? Det håber jeg lidt, der. Vi skal videre. Det bliver speedrunner nu. Jeg ved ikke noget, der skal åbne døren, før det er. 22. Ja, hvorfor den tæller ned til et eller andet? Jeg ved ikke hvad. Jeg er lidt bange for, hvad det kan være, den tæller ned til. Ja. Og jeg bryder mig ikke om, at den tæller ned til et eller andet, mand. Jeg troede, det var meningen, jeg skulle huske tallene. Har der hele tiden været lys her? Ja, det må der have været. Ikke? Der er ingen anomaly her. Jeg går tilbage. Der er ingen anomaly her. Tilbage med mig. Sådan der. Okay. Ja. Og nu. 21. Muligvis har jeg talt... Det var rigtigt. Det der, det er 100% anomaly. Jeg tror bare, vi fortsætter igennem det her. Egentlig. Der er græs. Der er drengen. Hey, dreng. Hey, mester. Hvad er der, dreng? Hvornår er vi kommer ud herfra i live? Ham der den anden har været herinde i 84 år, så det kan være, der er risiko og chance for, at vi er rent faktisk ikke kommet ud. Tænk på din søster. Du er nødt til at få din søster ud, Marker. Hey, mester. Hvornår vi kommer ud herude fra i live? Nå, okay. Du gider ikke tænke, han gider ikke tænke på sin søster. Okay. Det kan jeg bare lade være med. Jeg ved i hvert fald, at det her det er 100% anomaly. Det var her ikke i det tidligere vågne. Mig kan man ikke snyde, så derfor skal vi bare videre. Og hvad siger telefonen? Rokori 21. Sig 21 igen. Det kan da umuligt være særlig godt, den siger 21 igen. Så jeg vil sige, at der ikke er nogen anomalies her. Det vil bare være så ærgerligt, fordi jeg er altså nået til togvogn nummer 2. Jeg har næsten gennemført det. Okay. Jeg går tilbage. Hvad siger telefonen? 20. Jeg ved ikke, om det er en god ting. Ja, yeah, et. Sådan der. Der var en anomaly. Eller, der var ingen anomalies. Oh. Der er en anomaly. Flyt dig. Dame, flyt dig. Jeg speedrunner det. Jeg skal bare igennem det her, når der er en anomaly. Der var den der med hånden der igen. Ja, yeah, super godt. Jeg er glad for den der hånd. Den er super klam. Men jeg er glad for, den var der. 0. Yeah. Oh my god. Han sidder og smiler et verdens mest creepy smil nu. Og hun smiler også verdens mest creepy smil. Jeg husker ikke, hun smiler sådan der. Hvad mener der sidder herovre ved computeren? Sidder hun også og smiler? Hun sidder også og smiler! Det er anomalies 100p. De smiler ikke så meget før, de der. Det var eddermame creepy. Hvad med ham her? Smiler han også? Ja, det ligner han også lidt... Oj, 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 det har han. Okay, det er en anomaly. Jeg skal videre. 100%, jeg skal videre. Over telefonen. Stadig 20. Okay. Sådan der. Konduktørens rum er lige heroppe. Hvis det er, jeg også klarer den her. Jeg håber da i hvert fald, jeg klarer den. Jeg ved ikke helt. Der står det konduktørens rum. Og der står ikke noget om, at hvis der er en anomaly, skal jeg gå tilbage. Jeg går ind. Jeg går ind her. Ja, det var konduktørens rum. Eller det... Jeg håber det i hvert fald. Hvad siger telefonen? Hallo? Telefonen virker ikke den her gang. Okay. Ind i konduktørens rum. Yes, vi er inde. Stop toget! Hallo? Virker det? Har jeg stoppet toget? Telefonen virker ikke. Hallo? Hvor er folk henne? Og hvor har man de grønne øjne? Han plejer at sidde lige her, gjorde ikke? Men skal jeg så gå tilbage igen, hvis der ikke er nogen anomaly? Jeg synes der ikke, der er nogen anomaly her lige nu. Ej, hvor har jeg kuldegysninger. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Eller hvad der sker.
Hvor er hvor? Okay, jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Eller hvor jeg ender. Okay, jeg er tilbage. Jeg skulle op og hjælpe søsteren. Hey, hvad så din lillebror? Kono reisha wa tomaru koto wa nakutte. Loopu shite ita desu. Så tog stoppet ikke, og det loopede. Yep, det var præcis det. Jeg har fortalt din hele historie, Demo, by the way. Kono reisha wa tomeru koto ga dekite. Det lykkedes dig at trykke på bremsen og stoppe det hele. Yep. Loopu mo shinakunatta ってことですよね. Helt præcis, det lykkedes mig at komme igennem hele togvognen, eller toget op til konduktøren. Alt det her er bare så svært at tro på. Okay, find din bror, han kan bekræfte det hele. Jeg har vel ikke noget valg end at tro på dig. Præcis. Og kan vi så komme af det her tog? Jeg har ikke lyst til at være her mere. Der er noget, der altså ikke føles helt rigtigt. Jeg kan ikke huske, at jeg gik ombord på det her tog. Okay, det kan jeg kan faktisk heller ikke huske, at jeg gik ombord på det her tog. Jeg så din bror. Det var tabun Naoki desu. Naoki? Okay, jeg vidste ikke, han hedder Naoki. Han fortalte mig aldrig sit navn. Måske skulle jeg have fået hans navn på et tidspunkt. Det ville have været lidt mere høfligt, ikke? Kitto kiyoku o nakusu mai. Jeg var sammen med min bror, for jeg vidste min hukommelse. Nande koko ni iru no ka, to ka. Sagde han noget om, hvorfor det var, han ikke var her? Nix, overhovedet ingenting. So desu ka. Var du ikke sammen med ham? Naoki o sagasanakya. Nej. Ikke, nej, han gik for sig selv. Men jeg er ret sikker på, han klarede den. Koko ni kuru tochuu ni Naoki wa imashita ka? Nej, ikke på vejen tilbage. So nan desu ne. Ikke efter jeg stoppede toget. Nara reisha ni notte iru jokyoku o minna tsurete ikimashou. Yep, jeg kom fra den grønne vognside. Naoki var fuzushagawa ni iru hazu desu. Så må han være på den anden side. Yoshi. Okay, så. Koko kara demashou. Lad os finde ham og komme ud. Demo. Okay, så jeg skal gå tilbage ned igen. Tsugi ni koko ni mata dareka ga kuru kanousei ga arimasu yo ne. Du tænker rigtig hårdt lige nu. Sonna koto ni nattara kawaisou desu. Hvad med alle de mennesker, der ender her i fremtiden? Ja, hvad med dem? Kono reisha wo dou ni ka shita hou ga ii in janai desu ka? Kan vi ikke finde ud af en måde, hvorpå de kan slippe ud af det her mareridt for altid? Det kunne faktisk være en helt fin idé, fordi jeg har ikke lyst til at være en del af det her mareridt mere. Loopu suru reisha. Et loopingsted. Anime ka nanika de mita ki ga. Så det er en anime eller sådan noget. Nu kan jeg huske det. Nanka no bangumi de. I anime showet. Tari de hantai hoko ni sugoi speedo de hasitte. To personer, der løb i den modsatte retning meget hurtigt. Dou desu ka? Jamen, vi gør det. Okay, det kan jeg vel godt gøre. Vent. Reisha wa mou loopu shite inai desu mon ne. Men toget looper ikke mere. Breki wo fundara loopu shinaku nattan desu yo ne. Det er rigtigt. Toget stopper med loop, efter man har trykket på bremsen. Dattara. Jeg ved det. Issho ni hasha sasetara dou desu ka? Så hvad hvis vi starter toget igen? Oh my god! Jeg har lige stoppet det. Er du klar over, hvad jeg har gået igennem for at stoppe det, dame? Kan du ikke få Naoki til det eller sådan noget? Find din bror. I begge ender. Så jeg skal gå tilbage til den grønne vogn. Så går jeg til den normale vognside. Okay. Det gør vi så. Isogimashou. Lad os skynde os. Mata kono reisha ga ugokidashite shimau mae ni. Hvem ved, hvornår toget vil starte igen? Jeg ved det ikke, men okay. Så jeg går den der vej, så går du den der vej. Hvad med at begynde at gå? Det er, altså, jeg stoler ikke helt på, at du ikke gør det. Hun er ikke gået endnu. Døren er lukket. Hun er ikke gået endnu, man! Men nu er der jo slet ikke nogen anomalier. Er det så det her, der er... Okay, jeg gik bare hele vejen op. Ja, okay. Jeg teleportede. Fint. Det passer mig helt fint. Sådan. Så starter vi toget igen. Og hvad gør jeg så? Så skal jeg hele vejen tilbage. Er folkene og så ombord på toget igen? Men jeg kan komme ud? Eller hvad? Der var lys. Ending 1? What? Slutning 1? Hvad betyder det? Jeg kom af toget! Vi stoppede loopet, og vi kom af toget. Sådan der. Let's go. Men hvis der er noget, der hedder ending 1, så må der da også være en ending 2 eller en anden ending. Og den synes jeg da, vi lige skal have. Så lad os lige låge tilbage til, efter vi har stoppet vognen her. Og så skal vi vel starte den igen, men kunne jeg gå hele vejen ned i en anden ende, eller hvad igen? Og så snakke med hende der, pigen. Der er hun, søsteren. Okay, vi snakker med hende igen. Og denne her gang, så tager jeg, at jeg siger til hende, jeg går til den normale side. Jamen, jeg er sikker? Ja, jeg er sikker. Min bror er på den anden side, ikke anden side. Kan jeg stole på dig med min bror? Ja, det kan du 100%. Hendes bror er jo bare dernede. Okay, hvis du lykkes, der er stoptoget. Okay, så. Jeg stoler på dig her.
一緒に頑張りましょう. OK, så. 急ぎましょう. Lad os skynde os. またこの列車が動き出してしまう前に. Hvem ved, hvornår toget vil starte igen? Jamen, det ved vi. Fordi vi trykker på start. Så jeg går ned i den her ende. Så går du ned i den ende. Gør hun det der igen, men hun ikke gider bevæge sig, når det er. Men sidst jeg gik den her, der teleportede jeg jo. Hele vejen, sidst jeg åbnede. What the hell? Bryder mig ikke om, at der er grønt stads. Det synes jeg er en lille smule gøjseren, må jeg indrømme. Hvad er det? Hvad er det? Oh my god, shit! Hvorfor står der, at jeg skal løbe nu lige pludselig? Hvad er det dejligt, der løber efter mig? Hvorfor kan den løbe efter mig? Hvorfor er der noget, der løber efter mig? Oh shit! Hvad sker der? Oh my god! Åh, oh, det kommer efter mig! Åh, oh, det blokerer for mig! Åh, oh, åh! Oh. Når er det, jeg skal løbe udenom de her. Hvorfor er der så mange, jeg skal løbe udenom? Åh, oh, det lyder så meget, det er lige bag mig, please! Please, please! Jeg tager ikke med mig! Hvad sker der? Hvorfor det er som om, det hele bliver mindre? Det er stadig efter mig! Åh, alt det bliver mindre! Det er ikke bare mig! Er det stadig efter mig? Jeg ved ikke, jeg tager ikke kigge bagud. Vi ser ikke flere ting, der blokker her. Og hvad sker der nu? Sæderne synker. Åh, jeg synker. Den der ting er stadig efter mig. Ah, jeg løber langsomt. Kom nu. Please. Stop med at være efter mig. Start toget. Lykkes det? Jeg kan ikke se ud, men jeg kan se træerne. Vi kører igen. Og det var vel meningen, vi skulle køre igen, ikke? Vent, der er en bygning. Er jeg kommet til stationen? Jeg kan købe drikke i chef eller chief eller den der automat der. Jeg kan købe noget drikke. Onii-san, kitan da ne. Der er en åbnet. Dreng er her. Vi stopper for tolen så lang tid. Søster! Du vågnede op. Naoki. Naoki. Okay, det... Ja, hørte man så også i hendes stemme normalt. Buji de yokatta. Du okay? Yep. Han ser helt okay ud, håber jeg. Da. Og jeg vil du komme med os, mister? Ja, men jeg kan ikke få lov til at sige andet end nej, ikke endnu. Jeg ved ikke helt om det. Jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig at komme af det her tog. Og du har ret. Jeg har ret i noget. Det er ikke din tid til at gå af toget endnu. Hvad mener du? Okay. Jeg tror, jeg ved, hvad der skete med os. Hvad mener man, der er sket med dem? Alting kommer til at være okay for os. それより, og mere vigtigt. Du skal hjem. Hjem? Jamen, ja, så skal jeg vel også tog. Tak, herre. さようなら. Og farvel. Okay, hej. Så kører jeg videre. Hvor i alverden er jeg henne? Hvad er det, jeg kan sige? Du vågnede op! Hvad mener jeg med, at jeg vågnede op? Hvem er I? De taler til mig. De har ikke talt til mig tidligere, hvilket ham den gamle mand også sagde. Hvis de taler til dig, så er det fordi, du ikke er i mærkelig verden. Du er kollapset på gulvet. Men var det mig, der kom til skade? Heldigvis var der en doktor ombord. Var det ham der? Ham der, der prøvede at lægge tingene op på det? It seems you were suffering from a light form of a deep vein thrombosis. Har jeg fået en hjerneblødning? Er det, han siger? Det ser ud til, at du leder en dyb over thrombosis. Jeg ved ikke helt, hvad thrombosis er. Jeg tror, jeg går ud fra, at det måske er en hjerneblødning, han har. Economy shokoku desu ne. Eller hvad man i fagtermer kalder for economy class syndrome. Okay, et mærkeligt dårligt joke. God. Nå, det er fordi jeg sidder stille for længe. Det er derfor, man skal huske at rejse op og bevæge sig lidt. Ja, det må være en eller anden form for blodprop, tror jeg. Så ikke hjerneblødning, nok på en blodprop. Nede i min ben. Så derfor er det min ben, de løfter op der. Og jeg er meget taknemmelig for, at lægen han var der. Var en, der kom til skade tidligere? Og der, hvad var ham der, konduktøren der om bagved? Hvad? Reporting? Hvad rapporterer du? 事故には
若い女性と少年が巻き込まれていることが確認されました。Involveret i en ulykke? Hvor? Hvad? Hvor? Hvad? Nej. Var det Naokias søsteren? Fortæl mig det! Fortæl mig det! Om det var Naokias søsteren? Ending nummer 2. Sad reality. Nej. Der har været en eller anden ulykke med... Og det var derfor, de skulle stige af, og jeg skulle ikke stige af. Jeg skulle videre på toget, livets rejse. Og det er gået noget til slutningen, og er på vej mod slut. De er kommet... Heldigvis kan vi så konkludere, at de nok er kommet i paradis. Så selvom det er sådan lidt en trist reality, så vil jeg våge at påstå, at det var en lidt en god slutning, at de kom i paradis. De hyggede sig. Bror og søster, hvad bedre kan man få det? Tusind tak, fordi du så med. Vi ses igen en anden gang. Hvis du godt kunne lide den her video, så husk at like den og subscribe, hvis du ikke allerede gjort det. Og så ses vi i fremtiden. Hej hej!